Skal man egentlig bruge frivægte, hvis man gerne vil have store muskler? Nej. Det behøver man faktisk ikke. Ved ens muskler, om det er frivægte eller om det er en maskine, man bruger? Nej. Det gør det faktisk ikke. Så burde du måske bare både bruge frivægte og maskiner? Ja. Det burde du faktisk. I sidste ende handler det egentlig bare om at presse sig selv. Og kan mærke den muskel, du ønsker, der vokser. Kom i gang.